da jeg solgte mine aktier, så drønede jeg ned til bilforhandleren, og så købte jeg min drømme Porsche, og så satte jeg Drake på, og jeg elskede det. Mit navn, det er Mike. Jeg er 35 år gammel, og er vel det, man kan kalde for en serieværksætter. Jeg står bag virksomheder som blandt andet Minto.dk, Playbook App, Ocast.com, School Parrot. Men lige nu, der går al min tid med Too Busy To Be Fit. Jamen, jeg har lige været ned og træne. Det regner godt nok. Og lige nu, der er vi i et område, som hedder Stureplan. Og det er et lidt mere fancy område i Stockholm. Man kan sige, her der klæder de sig alle sammen som sådan nogle prinser og prinsesser. Og nu skal jeg op til 7-Eleven. Og så skal jeg have min daglige dosis af energidrik. Og så tager jeg en melankafokser. Og med kvæl. Det er absolut korrekt. Det gør jeg. Så tager jeg min lille kop kaffe til dem, og så napper vi med en smørkage. Too Busy To Be Fit, det er en virksomhed, som coacher i at få en bedre form, få et vægttab, eller bare generelt i at få sig en sundere hverdag. Der er plads til fire mennesker, men man kan altså godt klemme flere ind. Men Too Busy To Be Fit, det startede egentlig, fordi jeg var i gang med min fjerde eller femte tech-virksomhed, tror jeg. Præcis, så fik jeg bare nok. Så startede jeg en Instagram, og den kaldte jeg Too Busy To Be Fit, og det gjorde jeg, fordi at, altså, det er jo det, vi alle sammen har, altså tror vi er. Og inden at der var gået et år, så havde vi en virksomhed op med diætister, sportspsykologer, personlige trænere og alle mulige mennesker, som havde været inde i vores coaching-maskine. Jamen, Too Busy To Be Fit startede jo rent faktisk i 2019. Her der skete der sådan set ikke ret meget. Der røg vi sådan direkte sådan hen til 2020, og der gik jeg fuldtid. Så skete der sgu noget. Det stak fuldstændig af. Online coaching var et fænomen, som lige pludselig begyndte at blusse op, og der var jeg med lige på bølgen. Det ur, jeg har lige nu, det er et Rolex. Men jeg går ikke op i uger, jeg går ikke op i biler. Jeg har haft tre Porsche. Selvfølgelig så har jeg givet den gas, lige da jeg var yngre. Når man har arbejdet røven i laser i 7 år og har gjort et godt stykke arbejde, så findes der et eller andet i dig, som havde lyst til at købe den her drømme Porsche, som jeg havde på mit vision board derhjemme. Og så begyndte jeg at spille golf, og så kunne jeg ikke få min golftaske ned i bilen. Så købte jeg en anden Porsche, og jeg har totalt tabt penge på det der. Den er super, super, den synes jeg er super fed. Når noget bliver hårdt for os mennesker, så har vi det sgu mere at give op. Altså, min far han sagde altid, den som aldrig giver op, vinder altid til sidst. Og den her plakat synes jeg bare er fed. Den minder mig om, at jeg ikke skal give op. Da Anders Holk Poulsen går ind og investerer 60 millionbeløb i Minto, og jeg får en god billet ud, det var absolut en god forretning. Men hvis jeg var blevet, så havde jeg fået meget mere ud af det. Vi har så også kunne have lavet alle de andre forretninger, jeg havde lavet i dag. Det ville jeg nok ikke. Så jeg er lykkelig over, at jeg kom ud af Minto. Men selvfølgelig så går man altid og tænker, skulle jeg have blevet? Kunne jeg have fået mere? En af de virksomheder, jeg for eksempel har skabt, det er den her app her, som er en af de største platforme inden for fitnesstrænere, atleter og coaches i USA, som hedder Playbook App. Det eneste, jeg ærger mig voldsomt meget over, det er, at jeg solgte den alt for tidligt. Og det gjorde jeg simpelthen fordi, at jeg havde en kæreste i Stockholm på daværende tidspunkt, som jeg virkelig elskede, og havde egentlig lyst til at jage kærligheden. Det gik så også helvede til. Jeg kan fortælle dig, hvis jeg havde holdt min aktie i dag, så havde jeg fået 90 millioner. Ej! 2021. Nu er vi oppe på vores højeste her. Det går skide godt. Så sker der noget. Noget rigtig pis. Så kan man have kurven at gå ned. Der tænker jeg, det kan satme ikke være rigtigt. Nu åbner jeg simpelthen i UK. Du ved, meget optimistisk. Vi får noget omsætning, men det er alt for dyrt at have det kørende. Det skulle aldrig have gjort. Jamen nu er vi ude hos Baby Sam, som er en af vores kunder i vores nye projekt, hvor vi forsøger at hjælpe virksomheder med at få nogle sunde vaner. Nu går vi derind. Min måde at være på, arbejde på, det er, jeg vil kalde det for all in. Super passioneret. Jeg er super fokuseret på, når jeg har en virksomhed eller har et projekt, jeg gerne vil sætte mig ind i, jamen så går jeg simpelthen all in på det. Jeg gør alt, hvad det kræves. Hvis jeg virkelig vil noget, jamen, så du kan simpelthen ikke stoppe mig i det, hvis man kan sige det sådan. Tilbage i 2013, der blev jeg virkelig, virkelig ramt af stress. Og i den her historie, der sad jeg på et fly, og så kigger jeg på stewardessen og siger på engelsk, excuse me, where are we going? We are going to Amsterdam. For mig så, det var da godt nok en sjov accent, så tænkte jeg, hvor er det her letter fra? Så kigger jeg på hende igen, og så siger jeg, excuse me, where are we taking off from? Og siger, er du okay, unge mand? Vi lettede så fra Kastrup, og jeg var på vej til Amsterdam. Og der var det sortnet fuldstændig for mig. Det virkelig hjulpet mig at lytte til min krop og gøre det, som min krop den beder mig om. Selvfølgelig, jeg arbejder røven ud af bukserne, men jeg arbejder med noget, jeg elsker. Det, vores planer er, det er, at når vi kommer til 2023, så har vi skabt en ny forretning, som gerne skulle få os
lidt den her vej igen. Så vi har store forventninger til vores nye produkt B2B, hvor det egentlig er vaner og sundhed, som vi giver til medarbejdere. Mere kan jeg ikke sige. Hey, Mia Morski. Hej, baby. Min kæreste, hun bor i Spanien. Og der har vi en lejlighed sammen dernede, og der rejser jeg ret ofte ned. Der er ikke noget bedre end at komme ned i Spanien, når det er lidt gråt og vådt herhjemme i Skandinavien. Jeg flyttede ud af Danmark i 2011, og siden da har jeg boet i 7 forskellige lande. Blandt andet USA, England, Holland, og jeg elsker at rejse. Men jeg elsker også at have et sted at komme hjem til, og mit hjerte det er altså i Skandinavien. Okay, mwah, og jeg siger, okay, love you, bye. Skal vi se. Jo. Jeg skal til at lave en live, og det skal handle om vaner og vanernes magt. Og så taler jeg med en masse eksperter, og i aften der har jeg inviteret Imran Rashid med ind. Ej, shit. Jeg skal lige skrive titel på jo. Rutinemaskine. Så er vi klar. Hej hej, velkommen til. Velkommen til premieren på Rutinemaskine. Åh, vi er 31 live. Vi har coach, vi har Mette. Jeg må lige undskylde en gang. Sådan er det altid. Vi er på nu. Lad os se en gang. Hvis jeg skulle give et råd, så skulle det være, prøv lortet af. Lad være med at vente på den perfekte plan. Det er langt bedre at komme i gang med en halvdårlig fesenplan, end at aldrig komme i gang med den perfekte plan. Det har jeg altid gjort, og det vil jeg altid gøre. Jeg venter aldrig. Bare sæt i gang. Vi ses, Simon. Vi ses. Ja, ha' det godt alle sammen. Pissegod. Pissegod life. Sindssygt god life, man. Buff. Hvis du kunne lide det her, så kan du like og subscribe lige hernede. Og hvis du vil se endnu mere fra P3, så klikker du herover.